Yes, godmorgen. Vi skal have mormor nu. Og ja, det sidste hele dag på Helligbjerg, så det er mere nyde. Yes, vi har lige spist, og nu skal vi til andagt. Yes, klokken er 9:30, og... Hej. 9:30, der skal vi mødes nede ved vores klasseværelse. Og så skal vi ud og være aktive i dag. Yes, vi skal træne her om lidt. Ikke bare se solen. Det. Slim, der skal op og have sportstøj på. Yes, jeg ved ikke, men jeg har sagt, at vi har lige haft teori. Og vi havde sådan om indtæbning af tommeltotten. Altså hvis du sådan har lavet om tommeltotten, din albu, anklen. Ja. Så er det, vi lærte at tape op. Nu kan jeg det. Altså, selvfølgelig mere øvelse, ikke? Men jeg kan det i grove trænge. Og nu skal vi sådan til noget have træning. Og jeg ødelagde min løbebukser i går, fordi jeg bare mega sur over. Det er ikke så fedt. Men jeg skal til ned, og så skal vi have noget træning nu. Og nu må vi se, om jeg gør noget. Det er pisse noget, hvis jeg ikke kan, fordi det er sidste træning, vi har. Så kan jeg. Yes, klokken den er 1. Jeg har lige gjort den der bil ren. Den der. Sammen med alle de andre, der var tabere fra ugeleje i går. Vi skulle gøre bilen ren, og det har vi lige gjort. Så er færdig med vores straf. Ja, det virker. Nu har jeg lige skiftet tøj. Fordi at jeg havde det utrolig varmt i dernede. Og jeg havde lange bukser på, nu har jeg taget shorts på. Og hvad der mere er sket. Ja, det er egentlig bare det. Jeg havde lange bukser på, så ville jeg gerne nogle shorts på, fordi det er sygt varmt i lower. 22-23 grader i dag heroppe. Så det er ekstremt varmt. Og vi lige vasket bil, så vi blev rimelig våde. Så jeg tænkte også bare lige på grund af derfor, så ville jeg også lige have noget andet tøj på. Så ja. Der går ikke så lang tid før, jeg måske skal evalueres. Jeg skal lige ned og kigge på siden. Du har dit kort på dig, ikke? Ja. Super, det har jeg også. Yes, nu skal vi op og mødes alle trin 1'er ud foran lærerværelset. Så det bliver mega godt. Så tror jeg, vi skal til at starte med at have evalueringer. Yes, nu skal jeg til evalueringer. Det er fucking spændende. Jeg glæder mig mega meget til at få sådan. Se, okay, hvad får vi at vide? Jeg skal være der om 2 minutter. Vi skal være der 5 minutter før vores tid. Jeg skal være til evaluering 14:20. Og klokken den er 14:23 nu, eller sådan noget. 23:24. Nej, 13:14 stykker. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at høre, hvad de siger, og sådan noget. Det bliver bare herregodt. Yes, jeg er lige været til evaluering, og det gik voldelig godt. Mega godt. Og nu skal vi også se mediekampen, eller kampen. Den er startet her for 1 minut siden, eller sådan noget. Ja. Det var sgu lidt sådan følsomt på en eller anden måde. Fordi at de kommer til at kende hende, man kommer til at kende en så godt. Eller instruktørerne kommer til at kende en så godt, at ja, yeah, der bliver sagt en masse ting. Og alle er bundet ærlige, det sådan her. Så det er mega fedt. Jeg har lige været bad. Vi har lige lavet sådan noget mod trin 4'erne, hvor vi skulle alle kunne sidste og instruktør mod trin 4. De skulle have vand, fordi nu har de givet os vand og lavet en mulig lort mod os. Så skulle vi bare lave en mulig lort mod dem. Og så endte ud i en kæmpe stor vandkamp, så jeg har lige været bad for ligesom. Og så har vi bryllup her i aften, i stedet for vores... ved du, om der stadig kommer awards, som der plejer? Hvad? Ved du, om der stadig kommer awards, som der plejer? Eller... siden jeg har haft det til at sige, der er sket det, at vi har fucking travlt lige nu. Vi skal klæde om. Jeg har lige klædt om på mit kostyme. Så skal vi ned i fordragssalen nu. Og det ved jeg ikke. Den er lige 10 minutter over. Vi har kvarter nu her til at klæde om til at komme ned i fordragssalen igen. Og så skal vi på klamløb. Og nu glæder jeg mig bare til at se, at jeg kan være med. Vi skyller døgner. Ja. Og jeg har stadig... ej, jeg har det stadig i ørerne. Ej, det kan jeg slet ikke magt, der skal ind og vaske ud nu i koldt vand. Vi har været på klamløb nu, og jeg har været med i dag. For første gang
Jeg var ikke med sidste år. Og jeg har fundet, at jeg har det her sådan mudder, og jeg ved ikke hvad, i ørerne. Men vi var på klamløb, sådan en stjerneløb, hvor vi skulle drikke noget klam. Og vi skulle blive spudlende med nogle forskellige ting, blive vasket med nogle forskellige ting. Vi skulle i søen og kravle, og vi skulle... vi skulle i mosen, og vi skulle begrave sig under sand og alt sådan noget. Og det hele handlede bare om at overskride grænser. Altså, det er jo egentlig bare sådan, som det nogle gange er. Jeg var lige tilbage, når jeg tør mig og fået noget tøj på, fordi det er fucking koldt. Jeg gik i bad i iskold vand, fordi der er ikke mere varmt vand. Ja, jeg har lige fået tøj på, så min hår op i sådan en knoldtingning. Så skal vi ned hen. Kom over til at få noget fred. Kom over. To dejlige kælling og en på lager hver. Så gerne vil sidde i mig og sidde på min syning, som man siger. Og de behøver jo skræmme væk gang. Nu er jorden stille, vinden holder til sive, og der lyder ingen trille, hvor i høje stille træ, nævn de fjerne frø og skrækken, lører stranden over, når vi timmer har en stille sang. Vind og sangen er forstummet. Vind i øret i min klang. Lys og klar fra himmelrummet. Det er lærkens aftensang. Og i morgen spinder ryger. Og vi jubler glæde. Tak for dagen, som er omme, for en lang og dejlig dag. Tak for dagen, som skal komme, og for dem, der ligger bag. Jeg vil høre lyse fjerne, høre sangen vild og klar. Så den første aftens stjerne, som i kærlig smil til svar. Yes, vi har lige spillet lidt Avalon og sådan noget, og nu er klokken 10 minutter i 2. Og vi prøver at holde døgner, men jeg ved godt, jeg selv ikke kan holde dem, så nu må vi se, hvor lang tid det går ud. Rigtig med, jeg kan bo. Hvad vi sælger. Lige nu der får jeg et lækker dejligt massage af tops. Lortesang! Jeg kan bare det der. Kvart i tre. Hvor er jeg træt. Klokken er 3:07, og jeg er kommet og har sovet lidt. Nu bare lige 5 minutter fra musik og sådan for mig selv. Og så gør jeg nok ind om. Hygge mig igen, efter jeg ikke har sovet. Ja. Klokken 3:30. Ja. Yes. Jeg har taget, speedisk skæt. Nej, giv mig en. Det er mig, der har speedesat. Du skulle på toilet. Det er mig, der har speedesat. Det er mig, der har 4:30. Godmorgen, klokken er 7:30. Klokken er lige lidt i 8. Den er jeg klar. Jeg har sovet 1,5 time, tror jeg. Og jeg er dødhamrende smadret. Nu skal vi ned og have den sidste andagt og den sidste sådan morgensamling her på efterskolen. Og så bagefter så står det bare på oprydning, oprydning, oprydning og oprydning. Og så bliver vi hentet her klokken 11. Så... Yes, nu er en time til, og vi er ved at rydde op. Vi har ryddet op på værelserne. Vi havde andet klokken 8. Så skulle vi rydde op på værelserne. Klokken 9. Klokken 9 skulle vi så gå
ned og gør rent i fordragssalen, og så har vi gjort rent lidt over det hele. Gået så med skrald, og der er en time til, vi skal hjem nu. Vi skal hjem kl. 11, kl. 10. Så, ja. Der er en halv time til, vi slutter. Ja. Det er bare virkelig pisse nederen. Ja, så nu skal vi ind og have vores beviser, og så skal vi ud og stå i halvmåne og sige farvel. Ja, yes, klokken er 11:30, og vi har lige sagt farvel til hinanden og alt sådan noget. Det er mega hårdt, når man har været op. Og det er med at tænke på, at der går måske et år, før vi ser hinanden igen. Og nogen måske ser vi måske ikke igen. Det er mega svært. Og så har vi stået en cirkel og sagt farvel og fået taget holdt billeder og alt sådan noget. Trinbilleder. Så det er mega godt. Så nu skal vi bare lige vente på, at min far kommer.